Velkommen til Amagers bedste flod. Står lige her midt i floden. Der var fuld knald på. Plejer ikke rigtig at være nogen flod her. Den er snart 75 plus vandstanden. Det er godt nok voldsomt. Det er sjældent, det sker. Men der er godt nok meget tank i landet. Prøv lige et andet sted. Tak for det.